Hej, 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 og velkommen til. Det er Pia her. Jeg vil gerne lige vise min Happy Meal, jeg har fået her. Jeg skal lige have det til at køre over på min computer også. Jeg skal lige se, om der er lyd på. Øjeblik, øjeblik. Og det var der. Super duper duper duper. Nå. En af mine søde veninder. Eller venner. Facebook-venner, eller hvad man kan sige. Hun har fulgt mig i noget tid. Og hun havde så set, at jeg begyndte at lave noget junk journal. Og hun blev forelsket også i det der med at lave junk journals. Hun spurgte mig så, om vi skulle lave et swipe. Altså lave et bytte. Og det sagde jeg selvfølgelig ja til, og vi blev enige om, at det skulle kun være en A4 boblekuvert. Og det her er i hvert fald ikke en A4 boblekuvert. Det kan jeg da se. Hun skrev også til mig, at det blev nok også lige et pizzabakke i stedet for. Jeg er så også i fuld sving med at ordne hendes. Jeg har desværre bare lidt ligget på langs her hele weekenden. Jeg har haft en sindssyg tandpine. Og jeg har tandlægeskræk, som I også har kunne se for noget tid siden, der lavede jeg også en film med det. Men jeg vil da lige dele ud af de her fede ting her, jeg har fået her. Jeg har kun lige åbnet dem, så jeg ved ikke, hvad der er i. Og se nu her. Hold nu kæft. Hun har simpelthen startet et album. Så hun lavede det sådan noget glasagtigt. Åh, det er lidt sjovt. Kan vide, hvad hun har brugt der? Det lyder sjovt. Og blonder, og ja, der står der så, hvad det var for en. En søndagsbog. Den tredje. Det er for NFS Grundtvig. Aha, det er en Grundtvig. Så er der Johnson & Company. Den er jo lidt sjov. Det er jo, altså det er jo vildt sjovt det her. Jeg ved, hvad det er, hun har puttet på. Og så har hun brugt sådan en her fin en N9. Og så tror jeg også, hun har stempet her. Den er virkelig, virkelig flot. Nu tager vi den her. Der er et tag på. Så. Kan I se her. Hun skriver her, kære Pia, tusind tak for at inspirere mig til at begynde på journaling. Et af de få områder i scrap, jeg ikke rigtig har erfaring i. Ventures derimod er områder, hvor jeg føler mig helt hjemme. Håber her er lidt, du kan bruge. Måske ikke så meget færdigt som håbet, men måske noget nyt og anderledes at lege med. Knus, Jytte. Prøv også lige at se den her. Er den flot. Virkelig, virkelig flot. Så små knapper. Altså, jeg kan jo godt se, det jeg har lavet til hende indtil videre, det der peanuts forhold til det her, kan jeg da allerede se. Nå, men jeg har jo ikke rigtig lavet så meget af det der swap der med journaling. Den er svær at få op, den her. Fedt. Super fedt. Det kan vi lige hæve. Og så var der noget blonde også. Fed idé at gøre det sådan på den måde. Super, super flot. Så er der pakket et eller andet ind her. Hov, der røg noget her. Ej, hvor er det flot. Jeg tror, der er magnet på den der. Det prøver. Det prøver her. Det er der. Fedt. Jeg ved, hvad det er, hun har puttet på ovenpå her. Om det er glaze, eller... Ja, det er svært at sige. Eller også er det det der... Ej, jeg tør slet ikke gætte på, hvad det kan være.
Men det fortæller Jytte mig garanteret. Hvad det er, hun har gjort. Nå, det er så mange, kan altid fælde af bagefter. Og okay, så kommer der også alt muligt her. Et HTC-kort. Ej, hvor sjovt. Jeg har faktisk også lagt et HTC-kort til hende. Nej, hvor er det flot. Og der står også, at man kan følge hende på hendes blog. Den hedder Jyttes kort og godt blogspot.dk. Gå ind og følg hende. Hun er altså super, super dygtig. Og så var der også et flot hjerte her. My heart lives here. Aww. Little moments make life big. Det er nemlig rigtigt. Er det på noget pop, tror jeg? Hun har lavet det. Det ligner det her. Ej, hvor er det flot. Virkelig, virkelig flot. Og hun siger ikke så meget hjem. Jeg havde ikke så meget, der er lavet færdigt. Indtil videre har jeg kun fået noget, der er færdigt. Nå, papiret her ligger lidt på gulvet. Så er der sådan en fin kuvert her. Hold kæft, den er flot. En dame udenpå. Hun er rigtig gået over i Victorian style. Jeg tror så det er et... Hold nu op, der er meget her i. Wow. Der er rigtig meget her i. Jeg tror, hun selv har lavet den her. Og så har hun selv lavet embosset den. Og farvelagt den. Kæft, det er flot. Ej, en masse ting her. En masse damer. Nogle gange gad jeg godt at bo der. I den side der. Med alle de flotte kjoler der, man går med. Eller de gik med. Ej, hvor er det flot. Ja, man skulle have været til dengang. Virkelig flotte papir, det her. Hold nu op. Ej, en flot dame. Så kommer der lige noget mere blonde her. Hvor er det lækkert. Tusind tak. Tusind tak. Og den sidder fast, kunne jeg mærke. Endelig kunne være den her igen. Det skal jeg da helt klart have ind i min nye journal, jeg skal have lavet med det der cover der, hun har lavet til mig. Nu skal jeg da også i gang med at lave et cover. Det var jo ikke det, der var meningen. Den kunne være her, den er flot. Med en pose. Super flot. Ej. Jeg har selv lavet blomster, tror jeg. Det har hun også. Prøv lige se her. Nogle flotte blomster. Ej, hvor fedt. Ej, hvor fedt. Tusind tak. Skulle være, at jeg også lige skulle sende hende nogle af mine blomster, jeg har lavet. Jeg kan finde den. Jeg ved dog nok, hvor jeg skal starte og slutte henne her. Det er jo helt vildt. Der er jo vildt, vildt meget her. Jeg må lige have en tår med min kaffe for det. Så jeg har da godt nok en stor kog stående bag i fyldt op. Men det er da ingenting i forhold til alt det her. Så har hun også lavet en embossing på det her. De er så fede, de her poser her. Det må jeg lige have hørt, hvor man kan få dem. Så jeg laver dem jo bare selv, jo. Og det kan være morgenmadsproduktposer, måske. Det må jeg lige høre. Åh, hvor er den sød. Kan man putte noget i? Ja, der ligger noget i. Tror jeg. Så sidder det fast. Skal jeg lige se. Ej, det er bare dutten. Jeg ser også
også her. Ej, hvor smart. Det var en smart måde at lave en. Man kunne også lave en journal med den her. Lave den større. Og så lave nogle sider af det her. Det kunne man jo sagtens. Hold nu op, en til. Hun sagde, at der ikke var så meget, der var færdigt. Okay. Vi vil desværre ikke vide, hvad der er færdigt så. Det er en super smart idé, det her. Det synes jeg. Ej, var den også fed. Super fedt. Oh. En klørt dame. Skal man skrive her om bagpå? Hvad tag her? Ja, det behøver jo ikke have form som en standard tag. Det kan jo også se sådan her jo. Det bestemmer man jo helt selv. Jeg ved, om det er sådan noget tepose, noget hun har brugt her til. Det tror jeg faktisk er. Og flot er det i hvert fald. Så. Det var flot. Hold nu fast i tag. Everything has beauty. Alt har en skønhed. Det må man sige. Det er også lavet på sådan noget pap. Ej, hvor hun sej. Det må vi lige hælde pop hernede igen. Nu får jeg lige en masse beskeder på Messenger her. Det er ikke så godt. Posen her. Vi må hellere lige holde det samlet til at starte med her. Så har vi den her. Der har hun også fået embosset på, så hun limer noget af det her på. Det er så flot. Okay. Nu kan vi få dem hele med ud her. Så kunne vi. Så vi starter bagfra her. Det er også flot. Hun er altså super dygtig. Det synes jeg. Ej, se det her. Det er jo lige noget for mig, sådan noget bling bling noget her, jo. Det tror jeg, hun ved. Og nogle bitte små tak. Hvor er de søde. Super, super søde. Og hun er altså bare god. Nu gik hun i seng. Ja, det gjorde jeg. Hele weekenden. Jeg tror, jeg sov stort set hele weekenden. Der er stadig lidt. Se, nu er der noget det der igen. Jeg må vide, hvad der hun gør her. Er det husplads, måske? Nej, det er det ikke. Det er super flot. Super flot lavet. Hov. Der er også de små nogen her. Jeg er spændt på at høre, hvad det er, hun har gjort der med. Gud, hvor jeg er glad for, at jeg ikke nåede at fik sendt min park. Det ville have været flov, hvis hun skulle have modtaget min park her. Med alt det, hun har sendt til mig. Jeg tror, det er kaffe. Coffee stained. Så den her lige for her. Den her. Og så blonde det på. Flot. En pose mere her. Så ligger der også i alt muligt her. Så
Man kan som sådan noget stof ned der ovenpå. Meget sjovt. Man kunne være her med alt muligt også. Nå, der er en masse ting her. For det kind, der sidder og skriver til mig nu. Jamen, jeg sidder og optager. Jeg har spurgt hende, om jeg måtte optage. Jeg tænkte, nu optager jeg alligevel. Og så kan jeg jo bare lade være med at proppe den på, hvis nu, at hun ikke ville have det. Det er så også flot, at de her kuverter her. Søborg Apotek. Okay. Line Elvis Presley. Her. Og Dyveke Apotek, København S. De andre ved jeg ikke, hvor jeg er henne. Jo, Søborg her. Christianshavn Apotek den anden. Hold nu op. Der var vildt meget. Hvor ligger den her så henne? Også København, yes. Nogle af Tim Holst. Menneskerne kunne jeg se. Jeg har dem nemlig også. Jeg ved om det også er dem fra Tim Holst. Dem har jeg nemlig ikke. Dem har jeg ikke købt. Så Jytte, må du ikke sidde og skrive så meget mere? Ej, hvor sjovt. Jeg har faktisk den her til hende også, hvor jeg har klippet dem ud. Det var sgu da lidt sjovt. Ej, det var lidt sjovt. Jeg tror nok, den hører til hernede i det her. Jeg er ikke sikker. Der er ikke noget i. Hold op, en masse poser. Og her. Ej, hvor er det flot. Nå, der er en pose mere her, den tager vi lige. Åh, der ligger noget nøgle her. En kæmpe nøgle. Prøv nu lige at se her. Super, super flot. Nå, hvor hun så. Jeg havde en lille pige. Nå. Ej, jeg vil lige også flotte dem her. Det er glas. Er det flot? Så har hun lavet systing på, kan jeg se. Men hun har ikke syet det på. Så har hun også en lille kuvert her. Hvad er der hernede i? Og så står der postkort. Så der er proppet nogle fugle på. Åh, nogle blomster! Hun har lavet noget heating bowling på. De var flotte. Wow. Ja, wow til det hele altså. Jeg er jo helt i chok over alt det, hun har lavet til mig. Og nøglen skal også lige komme ned i. Så jeg kan have stof her. Majse her. Wow.
Hvor er de flotte. Og noget lærred her også. Ej, hvor flot. Super, super lækkert. Nu skal jeg da rigtig i gang med at sy her. Skal lige komme sammen med det her. Sådan der. Noget mere stof her. Jeg tror, det har været som en sommerkjole engang. Eller gardin. Men flot er det i hvert fald. Og så har hun lavet en masse strimler til mig. Dejligt. Noget sjovt stof. Det er indbosset. Måske også været en sommerkjole. Og der ligger sommeren lige noget her også. Skal man pille den af, eller? Det tror jeg, man skal. Ej, hvor er de fine. Hold nu fast. Hvor er de altså bare fine, dem her. Det er da helt vildt. Nu kan jeg lukke dem sammen igen sådan her. Jeg tror også, hun har lavet båndet her som koffesten. Det er i hvert fald rigtig lækkert. Og det er ikke... det er ikke det der seam binding. Det er sådan noget helt specielt noget af det her. Virkelig, virkelig flot. Og noget blonde noget her også. Prøv lige at se. Se hvordan de har siddet og ridet nede i. Virkelig, virkelig flot. Og lidt strimler mere her. Og så kommer der et eller andet her. Hvad er nu det for noget, du har lavet her, Jytte? Ej, en sjov måde at pakke det ind i. Lad os så se, hvad det er. Hold nu op. Oh, se lige nogle nål. Wow. Det er sådan nogle, man kan bruge til, når man skal prikke hul nogle steder. Hold nu fast, de er fede. Nu pakker det godt pænt ind i det her. Kan man ikke. Jeg lægger det bare på. Ovenpå her, sådan der. Ej, hvor er de flotte. Jeg tror, jeg skal have lavet et eller andet sjovt med dem der. Og det skal lige pakkes lidt mere ind, kan jeg se. Sådan der. Sådan der. Så har vi lavet lidt sjovt her. Hov, der var også en her. Ej, hvor sødt. En flot ramme. En sommerfugl og en sommerfugl. En hatte. En blomster. Nu sjov nogen. Hallo? Det var en fjer. Der var der en fugl. Og en pige. Og en sommerfugl. Og en båd med blomster. Hallo? Ja, det her op igen her. Kan vi have et andet til, jeg kan lægge på os her. Sådan der. Hvad er den der, det skal vende sig om? Sådan der.
Hold nu op, min bunke. Og så kommer der lige noget mere stof her. Ej, hvor er det fedt. Virkelig, virkelig blødt. Mere stof her. Ej, hvor er det flot. Hold nu fast, hvor er det flot. Wow, siger jeg bare. Tusind, tusind tak, Jytte. Det var vel nok super, super sødt af dig. Og jeg er helt flov over, at jeg slet ikke har så meget til dig. Så skal jeg nok måske bruge en dag mere. Jeg har til gengæld bare mange færdige ting. Og det har du også, skal jeg lige så sige. Se lige alt det her. Det er bare stof alene, alt det her. Nøj, altså. Prøv at lige se alt det her, jeg har fået her. Hold nu fast. Wow. Jeg bliver jo ved med at putte over. Prøv lige at se her. Det kan ikke engang være nede i nu, fordi jeg pakker den. Hold nu. Men den her glæder mig til at bruge til min næste album. Det tror jeg faktisk, jeg skal bruge til de ting, som du har givet mig her. Puh, jeg siger bare, det tog lang tid. Men tusind, tusind, tusind tak for alle tingene, Jytte. Det er mere end hvad jeg lige havde håbet. Jeg troede jo bare, at vi skulle bare lige lave lidt til hinanden jo, så ja, puh her, jeg er langt bagefter, kan jeg se. Jeg er travlt. Men tusind tak for det hele, Jytte, det er så flot alt sammen. Og husk det, giv mig svar på de spørgsmål der med, hvad er det, du har brugt her til den der, og med de der runde nogen der. Og hvad har du lavet de her poser af? Det må du godt lige være sød lige at sige. Var der mere? Det var der sikkert. Puha. Jamen, tusind, tusind tak. Nu er jeg, som jeg kan gøre Jyttes æske færdig. Eller kasse er det jo. Ja. Jeg må prøve at se, om jeg kan få pakket noget af det ned i. Så. Men tusind tak for det hele. Og til jer, der sidder derude, hvis I ikke allerede følger mig, så kan I gå ned hernede under og trykke på abonner. Ja. Jeg er bare i mundlom. Tusind tak, og have en dejlig dag. Vi ses derude. Hej hej.